Vi skal til at kigge på global opvarmning og dermed på klodens globale temperatur. Inden I går i gang med den her video, er det en god idé, at I har et begreb om dels Stefan Boltzmanns lov, afstandsloven og drivhuseffekt. I kan eventuelt gå ind og se de videoer, inden I ser den her. Jordens globale temperatur er den temperatur, som jorden gennemsnitligt har. Den globale temperatur er konstant, når den energi, som modtages fra solen, er nøjagtigt den samme som den infrarøde udstråling, som udstråles fra jorden. Så når modtaget stråling er lig med afgivet stråling, er temperaturen i balancen, og jordens temperatur vil være konstant. Drivhusgasser, de påvirker den infrarøde stråling og kan derfor ændre balancen. Den globale gennemsnitlige input og output er ca. 235 watt per kvadratmeter. De vigtigste faktorer for drivhuseffekten er vanddamp, skyer, kuldioxid, metan og andre gasser. Vanddamp og skyer er de suverænt største faktorer. Kuldioxid er noget mindre, og metan noget mindre også end kuldioxid. Jeg har her en tabel over atmosfærens sammensætning og nogle af de faktorer, der påvirker drivhuseffekten. Vi ser her vanddamp 0-4%, og det er i størrelsesorden tocifret procent i watt per kvadratmeter. Den påvirker jordens klima med. Her har vi CO2, det er i størrelsesorden 1,5 watt per kvadratmeter, den påvirker jordens klima med. Så er der metan og nitrogenoxid, som påvirker med i størrelsesorden godt en halv til sammen. Så det samlede, det vi kan sige, der er menneskeskabte drivhusgasser, svarer til ca. 2 watt. Læg mærke til faktoren hernede, skyer, som også er i størrelsesorden tocifrede watt per kvadratmeter. Netop skydannelsen er noget af det, som ikke indgår i klimamodellerne, og her har Henrik Svensmark fundet ud af, at mængden af skyer, der dannes på himlen, er afhængig af den kosmiske stråling. Det skal vi snakke lidt mere om også. Nogle af de problemer, der er med vores dages klimamodeller, er, at man ikke tager hensyn til, at skydannelsen kan påvirkes udefra af kosmisk stråling. Et andet spørgsmål, man heller ikke tager hensyn til, er de stabiliserende faktorer, der kunne være indbygget på jorden, som vil stabilisere temperaturen. De indgår heller ikke i klimamodellerne. Drivhuseffekten betød, at temperaturen på jorden blev højere, end hvis der ikke havde været drivhuseffekt. Så det betød, at temperaturen indstillede sig på et lidt højere niveau, end hvis der ikke havde været den her effekt. Og det er en meget vigtig effekt, for havde den ikke været der, havde betingelserne for liv på jorden været rigtig dårlige. Men lad os nu lige prøve at kigge på, hvad er egentlig det, der styrer klimaet? Fordi det er meget vigtigt at forstå så mange som mulige faktorer for at forstå, hvad er det, der styrer jordens klima. Lad os nu sige, at alle faktorer var konstante. Den eneste faktor, der blev ændret, det var CO2. Og CO2 er en drivhusgas. Jamen så kunne vi forvente, at det er CO2, der styrer jordens klima. Der er imidlertid mange andre faktorer, der spiller ind. Og lad os lige prøve at se, hvad det faktisk kan betyde for regnestykket. Jeg har her prøvet at lave et lille koordinatsystem. Jeg har op af min y-akse temperaturen i Kelvin, og jeg har tid ud af x-aksen. Jeg har så her skrevet nogle effekter op, og her har jeg taget skyernes effekt på klimaet. Det vil sige, at skyerne kan påvirke, så temperaturen stiger mere, eller de kan gå under det, vi vil forvente. Så har jeg taget CO2-effekten. CO2 kan påvirke, så temperaturen stiger, men hvis der er meget lidt af den, kan den også falde. Og så har jeg lavet den røde graf, og det er så den samlede effekt af henholdsvis skyernes effekt og CO2'ens effekt. Lad os nu sige, at det forholder sig sådan,
at skyernes effekt er langt større end CO2-effekten, og det er de meget muligt, så vil det være sådan, at det faktisk er den styrende faktor. Vi lægger mærke til, den faktiske temperaturudvikling, som er den røde, den er tættere på den grønne, og den følger det samme forløb som den grønne, fordi den grønne har langt større udsving end de udsving, vi forventer som ændret ifølge ændringen af CO2-indholdet i atmosfæren. Omvendt, hvis det var sådan, at skyernes dannelse var en konstant faktor, jamen så kunne det godt tænkes, at CO2'en var den styrende faktor, hvis det var den eneste, der ændrede sig. Men det er det ikke.